dejligt, han synger. Jeg kan den ikke helt endnu, men jeg elsker den sang. Den er så forbandet god. Som to stjerner i natten, lukker rundt. Kort sekund, troede det var os to mod verden. Men nej, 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 nej. Åh, Moje Majo, jeg elsker jer. Tak for den her dejlige sang. Og du vinder i det Melodi Grand Prix, gør? I kan ikke andet med den sang.